Theo streamer et par gange om året. Det fik ham til at smide håret. Folk troede drengen havde kraft, men han drak bare Bamseline saft. Ingen kan slå musse på hjemmebane. Jeg snige for baner som de overbånder damer. Ikke at det sker, lad os bare være real. Jeg er mere klinisk til at søge historik i april. Jeg føler pligtdagen langt og lidt komik. Ingen følger, men han kalder det unik. Han flexer med håret som om det var stil, men det er bare resterne af en go-back deal. Han kører bil som han spiller spil, rammer folk i virkeligheden, det er hans stil. Theo kunne ikke finde sin egen forhud, nu bliver han sendt ud. Ikke god skud, ingen forstår hvad drengen siger. Selv hans søster skriger når han siger vi giver. Når de er sammen så går det galt, hun kan lide den bagfra. Det er helt normalt, Theo bliver kvalt, det er lidt banalt. Men han smiler så måske det er fatalt. Nok snakker om Alabama Styles, Theo synes godt om Harry Styles. Kan han lide mænd, eller piger med sminke? Alt jeg hører det er mænd der vinker. Nok snakker til os sexliv, nu skal I fandme være patent stiv. Nu trækker musa af for i dag, mens Theo Mikkel hænger fra et træ.